Hej, jeg hedder Charlotte Rossing, og jeg vil fortælle lidt om FIP i Montreal. Jeg har lavet en lille video, hvor jeg prøver at snakke igennem, hvad I kan forvente, når I kommer derover. Jeg har kigget lidt på programmet, og hvordan man skal læse det. Jeg vil fortælle jer lidt om, hvem der kommer på FIP, hvad formatet for FIP er, og hvad I kan holde øje med. Jeg har været igennem programmet for dagene, og vil bare dele med jer, hvorfor nogle ting, som kunne være interessant måske for jer. Hvis vi starter med, hvad FIP er for en størrelse. FIP er en verdensorganisation. Det vil sige, de repræsenterer 5,5 millioner farmaceuter fra hele verden. Det er en farmaceutorganisation, en farmaceutbåret organisation. Så det er en organisation, der varetager farmacien og farmaceuternes interesser i hele verden. De hører til i Holland, hvor de har deres hovedkontor, men har mennesker, der arbejder over hele verden. Så det er en meget, meget stor del af verdensbefolkningen, som er repræsenteret. Når vi er på en kongres, er der typisk mellem 100 og 120 forskellige nationaliteter. Så det er virkelig specielt. Det er en stor kongres, som vi kommer over til. Ja. Hvis nu man kigger på, hvad FIP er for en slags organisation, så har FIP ligesom to ben. FIP er først og fremmest en politisk organisation, det vil sige, at den varetager nogle politiske organer, og varetager rigtig meget politisk interessevaretagelse. Hvis I er farmaceut ansat på apotek, så har I alle sammen et medlemskab, og måske får I deres nyhedsbreve, og der kan I se, at FIP er på WHO og deltager i rigtig mange andre steder, hvor de taler farmaciens styrke og hvad farmacien kan bidrage med i den verden, vi er i dag. De politiske organisationer, kommer tilbage til, hvem det kan være, de sidder i det, der hedder byrådet. Byrådet er dem, der styrer FIP. Der bliver holdt, alle kongresser starter med det, der hedder et council meeting, hvor alle medlemsorganisationer er samlet. Man kan kalde det en generalforsamling, hvor man så snakker om, hvad er det, der fylder noget. Og i år, der snakker de lidt om, hvordan strukturen i FIP skal være fremadrettet. Så lige nu, når jeg taler i dag, så ser det sådan her ud. Måske ser det helt anderledes ud, efter vi har været i Montreal i september. Men lige nu og her, så har vi under bureauet det, der hedder Pharmaceutical Sciences og Pharmacy Practice. Hvis vi starter med Pharmacy Practice, så består den del af det af en række sektioner. Og sektioner er ligesom interesseområder. I hver sektion er der en board, en exco, som sørger for at varetage det givne område. Jeg vil bare lige fortælle jer om, hvorfor nogle forskellige sektioner der er. Den første hedder Academic Pharmacy. Den handler om alt, der handler om uddannelse. Hvad er det for nogle ting? Hvad er det? Det er uddannelsesinstitutionerne, det er fakulteterne, det er efteruddannelse, der typisk er repræsenteret i Academic Pharmacy. Så er der Clinical Biology, som er de våde, kan man sige, et langt stykke af vejen, lige sammen med Industrial Pharmacy, som er to mindre sektioner. Så er der Community Pharmacy Section, som er FIPs største sektion. Det er det nok primært, fordi at i rigtig, rigtig mange lande, så når man bliver uddannet til farmaceut, så gør man det for at stå på et apotek. Det er ikke så mange steder, hvor det er som i Danmark, hvor man primært går i life science, når man bliver uddannet som farmaceut. Men sådan er det. Så Community Pharmacy Section er den største sektion under FIP. Så er der en, der hedder Health and Medicines Information, som handler om, hvordan kommunikerer man til patienter. Hvordan sikrer man sig, at patienterne får den viden, som de har brug for. Så er der Hospital Pharmacy, det giver sig selv, det er den kliniske farmaci på hospitalerne, det er også lidt produktion. Industrial Pharmacy har jeg været igennem, det hele life science benet. Så er der Military and Emergency Pharmacy, hvor at man har hele militærområdet, og hvordan man arbejder i de områder, som er truet af krig og andre katastrofer. Det, der er lidt sjovt, når man ser dem, det er, at I vil møde mennesker, som går rundt i uniform, og det er fordi i nogle lande, der er det sådan, at for at være en del af military pharmacy, så skulle det faktisk være en del af hæren. Sådan er det ikke i Danmark, der bliver man ansat til opgaven, men i nogle lande, der er du faktisk en del af militæret, når du er i military pharmacy.
Og så den sidste, det er Social and Administrative Pharmacy, som er samfundsfarmacien eller socialfarmacien, som handler om alt fra brugerperspektiv til sammenhængende sundhedsvæsen, til strukturer i et samfund, til hvordan folk agerer, når de bliver syge, sociale medier, alt mellem himmel og jord. Så det er samfundsfarmacien, som vi kender den i Danmark, der ligger der. Hvis vi så bevæger os over til forskningsbenet, så som det ser ud i dag, så har du de her forskellige, der hedder det så Special Interest Groups, så det er interessegrupper, som arbejder på det. Der er en på Drug Delivery and Manufacturing, så hele produktionen. Så er der New Generation of Pharmaceutical Scientists, så de nye unge forskere inden for pharmaceutical industry, de har en gruppe der. Så er der New Medicines sammen med Personalized and Precision Medicine, altså hele den nye lægemiddelbehandling, men også hele præcisions- og personlighedstilretningen omkring behandling. Så er der Pharmacy Practice Research, som jeg selv har været med til at stifte for snart mange år siden, som er forskning i klinisk farmaci. Det vil sig på apotek, det vil sig på hospital, kommuner, på plejehjem, alle mulige steder, hvor sådan noget kan figurere. Det er der, vi også ser forskningen omkring den patientrettede AI, eller den professionelt rettede AI. Og det kommer der faktisk lidt af i år. Og så er der regulatory, altså hele lovgivningen og kvalitetssikringen af science-delen. Så det her, det er de to ben, som FIP står på, som det ser ud i dag. Hvem er det så, der kommer på FIP? Jamen, det er politiske organisationer fra hele verden. I Danmark er dem, der er medlem af Council, altså de organisatoriske medlemmer, det er Danmarks Apotekerforening og Pharma Danmark. Farmakonomforeningen står der, fordi de kommer, men de er ikke med organisatorisk, de sidder ikke med til Council, fordi at det er en farmaceutorganisation, og det holder man ret stejlt på. Så er det praktikere fra hele verden, der kommer fra hospital, apotek, fra militær, fra life science-industrien, universiteter, uddannelsesinstitutioner, kursusudbydere, konsulenter, alt mellem himmel og jord. Men det er til fælles, at de alle sammen brænder for et hjørne af det FIP repræsenterer. Så det er sådan et stort fagligt fællesskab, hvor man finder sine buddies fra hele verden, og finder nogen, der måske arbejder med noget, der ligner det, man arbejder med selv. Og derfor mødes der en gang om året. Og så er det selvfølgelig eksperter fra praksis, der benytter FIP som anledning til at møde sit netværk. Det er også eksperter fra universiteterne, fra professorer til masterstuderende, som kommer for at blive opdateret, men også for at møde deres forskningsnetværk, fordi at det har været en tradition, at dem, der meget tit taler, det er forskerne inden for et givet felt. Så det er en stor pærevælling, og som jeg plejer at sige, det er den eneste kongres, jeg kender, hvor forskere og praktikere, altså evidens og praktikken, går hånd i hånd ved siden af hinanden og sidder til de samme sessioner og har en rigtig god og konstruktiv dialog. Det ser man faktisk ikke ret mange steder. Det plejer at være meget mere opdelt. Og det synes jeg personligt er en af styrkerne, fordi det gør, at det vi laver i forskningen, det er det tager afsæt i det, der rent faktisk fylder i en hverdag. Ja. Der kan I se, her har jeg sat linket ind til årets program. Det er et meget imponerende program, må jeg sige. Jeg synes, programmet i København var virkelig godt. Jeg må sige, jeg synes, det her det faktisk næsten er bedre. De har virkelig formået. Selvfølgelig er der rigtig mange canadiere, der taler, og Canada er bare et land, som er meget, meget spændende, fordi det er faktisk det land i verden lige nu, hvor at farmacien må mest, og farmaceuterne må mest. Så deres, man kalder det scope of practice, altså deres praksisfelt, er der, hvor at de må bare virkelig, virkelig meget, og fået operationaliseret rigtig, rigtig meget. Prøv at se på et kort over Canada, og så vil I se, hvordan infrastrukturen kalder på, at de sundhedsprofessionelle, der er i et givet område, tager sig af den sundhedsfaglige opgave. Og der har de fundet nogle virkelig gode løsninger, og det hører vi selvfølgelig en hel masse om, når vi kommer derover. Der er også en del fra Asien faktisk, både fra Kina og fra Korea, som begynder at bevæge sig ind. Og noget af det, som de kan, synes jeg, det er jo, at de har været langt fremme med teknologierne. De har gået lidt stille med det, men de har været langt fremme med teknologierne, så de har praksiserfaring på, hvordan bruger man så teknologier i praksis. Så man må sige, at både Korea og Kina er nogle af dem, der virkelig kan noget på teknologi. Så det bliver spændende at høre, hvad de kommer med på kongressen. Det glæder jeg mig meget til.
Sådan en dag, den er typisk delt op i nogle slots af 1 til 1,5 time. Der er nogle morgensessioner, dem kommer jeg tilbage til. Det er medlemsorganisationerne, der får lov til at tale og fortælle. Så er der formiddagssessioner, dem er der typisk 2 af. Så er der frokostsessioner, hvor der er posters og frokost, og derudover så er der også nogle sponsorerede oplæg. Så er der eftermiddagssessioner, som der også er 2 af, og så slutter den typisk ved 17-tiden. Så det er sådan et program ser ud for FIP. Når vi kommer lidt tættere på, så får vi alle sammen en app og et login. Det har de arbejdet med de sidste 5-6 år eller 4-5 år, og de er virkelig gode, de der apps. Så det er bare med at få den downloadet. Den her hedder Event-app, det er lidt forskelligt, nogle gange skifter de. Men derinde der finder I programmet, det er opdateret program, hvis man skifter lokale eller noget andet. Alle posters ligger derinde, alle abstracts ligger derinde, der er submitted. Events ligger derinde, så hvis der kommer et eller andet, kommer det på. Hvis man gerne vil være med til FIP Fun Run, så kommer det på. Og man ikke ved, hvor det er hen, så er det hele at finde inde i appen. Og det er bare virkelig, virkelig let, eftersom vi alle sammen sidder med vores telefoner alligevel. Så er der speakers, så I kan finde bios på alle de speakers, som har sagt ja til at dele deres CV. Og så er der selvfølgelig sociale medier, som man også kan følge. Og hvis I har mod på det, så brug hashtagget FIP Congress, når I deler noget derfra, så kommer det ud og bliver blandet sammen med alt det andet. Ja. Nu vil jeg prøve at grave mig en lille smule ned i Montreal-programmet. Det er den 84. 20. verdenskongres, og den kører som sagt fra den 30. august til den 2. september. Det store overordnede tema er One Health, One Pharmacy, Bridging Science, Practice and Education. Og man må sige, at det er den store ting lige nu, det er, at man gerne vil signalere, at det hele hænger sammen, hvilket det naturligvis gør. Organisatorisk har det været bygget på en anden måde, men lige nu hænger det sammen, og det er rigtig, rigtig godt. Og det er det, man vil bruge tiden på. Så det her, det er emnet på kongressen. Nu prøver jeg sådan at vandre en lille smule ned igennem, hvad det er for nogle ting, der er. Den første dag, det er om lørdagen. Det er før kongressen egentlig går i gang. Den går først i gang om søndagen. Men der er 3 ting, der er værd at holde øje med, synes jeg. Den første er FIP Digital Pharmacy Summit 2026, som er en dag med digital udvikling. Det er hostet af Lars Åke, som er vores svenske kollegaer, som flere af jer kender. Han har blandt andet været på Apoteksfarmaceut-kongressen. Dygtig mand, som er med til at lave det her virkelig spændende program. De første år, det blev holdt, der var det meget hensigtserklæringer, hvad vi gerne ville. Nu er vi ude i, hvad er det for nogle løsninger, der rent faktisk kører i forskellige lande. For nogen, der vil de sige, det er ikke nyt. For rigtig mange vil de sige, det er meget nyt. Min oplevelse er, at hvis man lytter efter, er der altid et eller andet, man kan lære. Det næste, det vil være der, hvor jeg skal være. Det er i Pharmacy Practice Research Gruppen, hvor vi holder vores årlige møde. Der har vi sammensat et program, hvor der er det er en dag, hvor der kun er fokus på forskning. Der er folk, der har sendt et abstract ind, og derfor har fået godkendt et abstract til en poster. Nogle af dem vil også få mulighed til at fortælle om deres forskning. Derudover så har vi nogle af de kanadiske universiteter til at fortælle om den forskning, der foregår derovre. Vi har professor Ross Susiaki, som har været i gamet i mange år, som er både inden for kardiologi, men også farmaci, og som har arbejdet med sundhedsydelser i mange, mange år, og som har en meget stærk holdning til, hvad der skal til, for at farmaceuter påtager sig rollen som værende en del af et sundhedsvæsen. Det glæder mig meget til. Og så kommer der sidst på eftermiddagen, der kommer der et par damer, kvinder fra Korea, professorer, som vil tale om AI og initiativer, de har udviklet og evalueret, hvor man bruger AI i forbindelse med både primær og sekundær sektor arbejde med klinisk farmaci. Og så slutter vi dagen af der ved 5-tiden med en debat på tværs af panelet. Så det skal nok blive rigtig spændende. Det ser jeg frem til, det plejer at være en spændende dag for os alle sammen. Og så er der Pharmacy Technician Symposium også. Så dem af jer, der har meldt jer til det, vil kunne gå ind og høre om, hvordan står det til
med Pharmacy Technicians. Hvis I ikke har været afsted før, så vil I opleve, at de danske farmakonomer kan meget, meget mere, end de kan i hele verden. Og det er fuldstændig rigtigt. Det er en meget, meget engageret gruppe. Jeg har siddet med en enkelt gang til det her symposium. Det er virkelig en engageret gruppe. Så selvom uddannelsen måske er lidt forskellig, det er ikke en beskyttet titel på samme måde som farmaceut er, så er der stadigvæk meget at lære, og der er gode kollegaer fra hele verden, man kan snakke med. Så spændende start der om lørdagen. Så om søndagen, så tror jeg vil bevæge mig over på kongressen ved 12:30-tiden, fordi der starter vi med Pharmacy in Canada, som er vigtigt, fordi at det er der, hvor de fortæller om, hvordan ser farmacien ud i Canada. Og det er bare altid virkelig interessant, når et land fortæller det. Som jeg sagde, så den har det største scope of practice. Hvordan de skal nå det på en time, det ved jeg ikke, men de når det nok. Så fra klokken 1 til klokken halv 3, så er der frokost. Og der kan I se, når I ser de her lilla i programmet, så er det sponsorerede events. Så de har fået støtte fra dette eller hent. Og det, de skulle være, jeg har ikke selv været inde og høre nogen af dem. Jeg prioriterer typisk at gå til posters, når jeg kan det, men de er virkelig, virkelig interessante. Og derfor synes jeg, og jeg hørte fra sidste år fra nogen, der har været inde og høre dem, at de er på et meget, meget højt niveau. Så det er nogle dygtige talere, der kommer. Så det er jo værd at lytte til, hvis man finder et eller andet emne, som kunne være interessant. Så er der åbning fra 3 til 5, hvor kongressen samles. Det er en af de få tidspunkter, hvor hele kongressen er samlet, og bagefter er velkomstreception. Så det er øvelsen, kan man sige, når vi kommer så langt. Når vi så når til mandag, så har jeg prøvet at kigge på, hvad er der af forskellige aktiviteter. Her kan I se fra 8 til 8:45, der er de der members organizations, som taler. Og det er som sagt, du ved ikke, hvad emnet er. Du kan bare se, hvem der taler. Så sharing ideas hedder det. Og I kan se her mandag, der er det USA, og det er Schweiz, og det er Norge, og det er Taiwan. Og det er Holland, og det er Korea, og det er Østrig, og det er Indonesien. Så det er, vi kommer vidt omkring, og jeg synes, det virker som et virkelig, virkelig spændende program. Så må det ikke, man skal over og kigge på det. Så starter sessionen med åbningen, som er den første store session. Den starter fra 9 til 10:30. Den er altid fælles. Det er det eneste, der kører på det tidspunkt. Jeg har taget programmet med. Det er et meget interessant program. Det handler om non-communicable diseases, altså de her ikke smitsomme sygdomme, og hvordan man som farmaceut kan have et bidrag ind i den behandling af de her patienter. Så er der morgenkaffe. Det skal også passes. Og så har jeg streget lidt forskelligt over. Der er noget omkring real world data, altså hvordan lærer vi af de data, som vi indsamler i samtiden og arbejder med det. Hvordan kan man samarbejde omkring equity, sådan at man gennem ledelse og partnerskaber sikrer, at alle får lige muligheder. Og så er der de her rapid fire sessions. I år har de gjort det sådan, og det synes jeg virkelig er dejligt. Sådan var det førhen, og så nu er de gået tilbage til det. At så er det få emner, hvor nogle år så har vi haft, hvor det hele var oven i hinanden, men der er det få emner. Og mandagen her om formiddagen, der er det hospital pharmacy. Hvis I går ind og klikker, I kan se, de er sådan understreget. Hvis I går ind og klikker på dem, så kan I se en beskrivelse, og det kan I også på rapid fire sessions. Det vil sige, at I kan gå ind og se, hvem er det, så der taler på et hvert tidspunkt. Og det giver mig anledning til at sige, at kongressen er meget, meget stor. Jeg forventer en kongres, der er endnu større end København, og den var ellers stor. Der er rekord på abstracts med 2.000 abstracts. Det er helt uhørt. Vi har aldrig været så højt op. Så det er virkelig, virkelig enestående. Men det betyder, at sessionerne er så store, at man kan godt gå til og fra. Så det er værd at lave lidt forarbejde og kigge, okay, hvad er det, man vil høre de forskellige steder. Fordi det kan godt være, at der er noget, man har lyst til at høre et sted og et andet sted. Så derfor er det værd at holde øje med. Så har vi lunch break om mandagen der, og så kan I se, at der kører de her parallelsessioner, som er skitseret med lilla. Og så vil der typisk også køre posters i frokostperioden, som er væsentlige. Så fra klokken halv 3 til 4, jamen, så er der flere rapid fire sessions. Denne sessions, der er det academic pharmacy og hospital pharmacy, der kører videre. Det kunne jeg finde på at gå ind og høre, men jeg kunne også finde på at gå ind og høre den, der hedder Pharmacists as Changing Agents
from fragmented healthcare to teamwork and interprofessional collaboration. Altså hele det sammenhængende sundhedsvæsen, som vi jo kigger ind i Danmark også, og som begynder at tage form, men som vi jo ikke kender strukturerne af, det kommer til at fordre samarbejde på tværs af professioner og strukturer på en helt anden måde, end hvad vi gør i dag. Og så kan jeg bare godt tænke mig at høre, hvad andre har af spændende ting på det. Og så den sidste, jeg tror, jeg skal høre den dag, det er Transforming Hospital Pharmacy, The Power of AI. Så hvordan, det er en konkret landecase på, hvordan man på hospitalsfarmaci har arbejdet med AI. Ja, så er der en underskrift af en deklaration på den morgensession, der var. Og jeg vil bare lige sige, at det her det er morgensessionen, så I kan se, hvad det er for nogle forskellige øvelser. Non-communicable diseases, det er meget svært at sige. Det handler om forebyggelse og patientcentrering og livsopfattelser for de mennesker, der lider af det. Så der kommer en og taler om ernæring og mikrobiomet og inflammation. Der kommer en, der taler om det i forhold til den humanitære indgangsvinkel. Det er direktøren fra Røde Kors. Og det er mere for at sige, at det er nogle virkelig tunge forskere, der kommer. Og så vaccinationer. Task Force for Global Health i USA. Så det er nogle store taler, det var det også sidste år. Så det er absolut værd at bruge tid på at gå til de her morgensessioner. Så jeg prøvede bare sådan for sjov at kigge ned i, hvad kunne der ellers være spændende ting. Både tirsdag og onsdag skal jeg over se morgensessionerne, for jeg synes, de der landesessioner, de er gode, de er korte. Jeg er morgenmenneske, så jeg er godt hjulpet, men det der med, at man kan få et hurtigt overblik. Så er der om tirsdag noget omkring klinisk farmaci, både på hospital og apotek, og hvordan de styrker, hvordan samarbejdet mellem dem styrker et tilgængeligt sundhedsvæsen. Arbejdet med sammenhængende sundhed. Så er der rapid fire sessions. Jeg tror, der er en enkelt på Pharmacy Technicians. Så er der posters. Jeg skal helt sikkert ned og se posters, se om jeg kan finde nogen, jeg kender, både fra Danmark, men også fra andre steder. Så er der AMR og stewardship, og helt konkret, hvordan apoteket eller farmaceuternes rolle kan være i forhold til det. Som I måske kan huske, så blev der lavet en meget stor deklaration sidste år i København, hvor mange nationer skrev under på den her AMR-deklaration. Så det er en opsamling på det, tænker jeg, i hvert fald en videreførelse af det, så det bliver ved med at være tilgængeligt i vores bevidsthed, som jo, og man siger jo, det er den næste helt store trussel. Så det bliver virkelig spændende. Så er der Rapid Fire Sessions. Om tirsdag er det Pharmacy Practice Research, som selvfølgelig er et af mine hjertebørn, og derfor skal jeg ind og høre, hvad er det for noget forskning, som findes rundt omkring. Og så er der sidst på dagen et oplæg omkring den bæredygtige arbejdsstyrke set i et globalt perspektiv. Den er gennem årene sådan, fyldt lidt forskelligt. Det har både handlet om burnout efter corona, men det har også handlet om opgaveglidninger. Jeg er spændt på at se, hvor forskningen er nået til i dag. Det er, at de lande, som har størst personalemangel, det har vi ikke i Danmark på nogen måde. Der er andre lande, der er meget hårdere ramt end os. Man kan altid lære noget af de løsninger, som de kommer med, synes jeg. Ja. Så om onsdagen, efter jeg har været tidligere om morgenen, så er der noget med længere levetid og indflydelse på farmacien. Så hvordan hele longevity og hvordan farmacien kan understøtte longevity. Tech, der understøtter kronisk omsorg. Rapid Fire Sessions, der er Community Pharmacy Section på om onsdagen. Posters igen. Evidensbaseret praksis omkring AMR og Rapid Fire Sessions på Pharmacy Practice Research. Så rigtig spændende og interessant program, synes jeg. Spændende taler også, og det glæder mig virkelig meget til. Ja. Hvad er så formatet for FIP? Jamen formatet for FIP til åbningen og til middagen, så er der nogen, der tager lidt finere tøj på, og måske også til afslutningen. Så hold øje med de flotte nationaldragter og uniformer. Nogle af dem kommer i galla, og nogle af dem kommer i deres nations traditionelle uniform, eller folkedragt. Og det er bare spændende og sjovt, og det er der, det virkelig går op for en, når vi kommer fra hele verden. Det er virkelig spændende, synes jeg. Så på selve kongressen, jamen det er jo selvfølgelig formelt klædt, men det er jer, der bestemmer. Altså man kommer, som man vil. Man skal være komfortabelt klædt.
Det, der dog er vigtigt, og som jeg altid siger, og hver eneste gang jeg kommer derover og kommer til at huske, eller hvor man nu kommer hen, det er at være opmærksom på temperaturen. Når vi sidder i de her meget store kongrescenter, så er der desværre en tilbøjelighed til at skrue op for aircondition, og det betyder, at der kan være pivkoldt. Så sørg for at have en ekstra trøje med eller et tørklæde, så I ikke kommer til at sidde og fryse, fordi det kan man altså godt gøre til de der sessioner. Så vær opmærksom på det. Hvorfor nogle ting skal man holde øje med? Jamen søndag, der er altså en velkomstreception. Mandag, der er der section dinners. Hver sektion holder en middag. Jeg tilhører selv Community Pharmacy Section. Det er den største af middagene. Det er en meget traditionsbundet middag. Nogle elsker det, andre synes det er helt forfærdeligt. Vi synger, og jeg synes det er sjovt og skal med og se, hvad de har fundet på i Canada i år. Tirsdag er der fri leg, så er der onsdag closing dinner, altså hvor det hele lukker ned, og så er der selvfølgelig posters og oplag alle dage, så hold øje. Der er også FIP Fun Run, men meget kendetegnende for mig, så kan I se, den har jeg så aldrig deltaget i, for den har jeg ikke på. Jeg tror måske det er tirsdag morgen, men jeg er usikker på det. Men det kan I se, når I kommer derned. Og så har jeg også lyst til at sige til jer, hvis I ikke har meldt jer til de der programmer om lørdagen, men finder ud af, at I gerne vil, så kan I enten prøve at skrive til FIP nu, eller så kan I, er ret sikker på, at I kan købe registrering, når I kommer derover. I skal bare være der en dag før. Så ja, det tror jeg var det, jeg ville sige omkring kongressen i år. Det her, det tog vi i Cape Town for snart nogle år siden, fordi der skulle vi til Danmark året efter. Måske skal vi tage et nyt billede i år. Som I kan se, det er den sidste dag på kongressen. Vi er trætte, men vi er glade. Det er altid spændende at være med, synes jeg. Vi får mulighed for at snakke sammen på kryds og tværs, både formelt og uformelt, og det er bare virkelig, virkelig givende. Så spændende. Jeg glæder mig til at se rigtig mange af jer, og håber, at I vil synes om kongressen. Ha' det godt, og så ses vi i Montreal. Vi ses!